Jeg er som sagt Morten Weiss Willert, jeg er psykolog på Arbejdsmedicinsk Klinik her lige over på den anden side af gaden. Og først vil jeg lige fortælle jer bare lidt omkring Arbejdsmedicinsk Klinik, fordi jeg der ikke ved, hvad det er. Det er en afdeling, hvor vi modtager henvisning primært fra praktiserende læger, men også fra fagforeninger. Og man kan komme ind til en lægeundersøgelse, man kan komme ind til en psykologsamtale eller en psykologundersøgelse. Vi har også en socialrådgiver, gravidrådgivning og så nogle stresshåndteringskurser. Så det er sådan det, vi sidder og arbejder med til daglig, og ved siden af det, så har jeg også været involveret i noget forskning på omkring effekt af intervention, og også det her Modena-studie, jeg har hørt noget omkring. Men det her er det grundlæggende problem, vi står i, når vi har en eller anden form for konflikt, der kan udvikle sig til mobning eller dårligt psykisk arbejdsmiljø. Så vi har en eller anden sag, vi er uenige om. Så længe vi peger ned på sagen, så har vi en faglig uenighed. Men hvis armene begynder at pege opad på hinanden, så udvikler det sig til at blive en anden form for konflikt, vi har. Og det er jo dem, vi skal snakke om nu. For at få lidt styr på, hvor går vi fra der, hvor vi samarbejder og det fungerer, til der, hvor det bliver værre, så har man udarbejdet den, der hedder konflikttrappen, som er Friedrich Glassel, der har udviklet den. Og det her har jeg sagt sig fra en rigtig god rapport, eller en god pjæse, som der også kommer en henvisning til senere. Hvor man siger, at på det nederste niveau, der er der bare en uoverensstemmelse. Så her i den grønne, vi kan være uenige om noget, og det skal vi jo være på arbejde. Vi skal diskutere, vi skal finde ud af, hvad der fungerer. Men her, så begynder armene at pege lidt mere på hinanden. Der begynder det at blive personligt. Og på næste trin, der begynder problemet at vokse, fordi vi vender hele tiden tilbage til det her. Vi kan ikke snakke sammen, uden at vi hele tiden kommer ind på det her emne igen og igen. Og på et tidspunkt bliver vi så trætte af det, at vi begynder at holde op med at snakke med hinanden, men konflikten er der jo stadigvæk. Og når vi kommer højere op forbi det gule område eller orange område, så kommer vi op i det røde her, hvor der bliver skabt fjendebilleder. Den er altid så negativ altid, eller hvad det nu kan være for nogle billeder, vi får lavet. Eller der kommer åben fjendtlighed, man begynder sådan set at prøve at genere hinanden, ikke bare i diskussionen, men måske også at gøre arbejdet besværligt for hinanden, det her med at forholde hinanden information, eller på anden måde bagtale hinanden, som Måse også fortalt om. Og der sker en stigende grad af polarisering. Og det her er et problem for dem, der er involveret i det, men det er jo sådan set også et problem for hele arbejdspladsen. Generelt inddeler man de her tre, grøn, gul og rød, i at det nederste, det er win-win. Vi har godt af at være uenige, vi har godt af at diskutere. Vi har jo i Danmark en meget stærk kultur for at kunne være uenige.